dejligt sødt. Ja, det var rigtig sødt. Så skal den lige æde lidt mad. Så kysser den hende. Ja, det er da det, den har fundet ud af. Det er da det, den har fundet ud af, at der ikke er sadel på. Hvor ser du dum ud, mand? Jeg kan bare have sadlen. Du kan bare sætte benene ned, mand.